Kaiser. Din getrejse. Hvad så, Rum? Videre. Jeg er ved at vinde 2 røde drager. Nej, jeg blev smidt ud! Er det rigtigt? Han spærrer mig for rummet. Er det rigtigt? Jeg kan skype med ham. Er det rigtigt? Nej, sæt lige videoen på YouTube, så vi kan vise det til Ja, altså, Nej, John. Nej, vent lige det. Han spærrer mig for rummet 2 sekunder. Jeg spammer lige til alle hans snyder. Hvad fanden er det, han hedder? Karl. Vent lige. Ja, læs lige den der besked op. Jeg skal lige se det. Hero. Jeg spammer lige, ikke? Ja, så. Stopper. LOL. Jeg skal ned og få Mifi-vand.